Tallene fra byen Wien, som jeg kommer fra, var 42 synagoger brændt ned, 27 personer dræbt, 88 hårdt såret, 700 personer begik selvmord i nattens løb. 6.500 blev arresteret, der er 3.700 sendt til koncentrationslejre i Dachau. Blandt dem var også min far. Hermann Göring, som var Hitlers nummer 2, var meget sur over de mange værdier, der var gået tabt. De skulle hellere slå flere jøder ihjel. Den 10. november gik jeg som sædvanligt på arbejde på kontoret. På vejen så jeg nok en række spor. Hjemme havde min mor allerede hørt, at vores far var taget på gaden og interneret på hovedpostkontoret. Det var godt 70 år. Hvis vi ikke på dette tidspunkt var glade for, at det var Danmark, vi var havnet i, så er der ingen grænser for den taknemmelighed, jeg og vi andre føler over for det danske folk efter deres indsats i oktoberdagen 1943. Vildt fremme og mange andre lande. Vi vil da håbe, at det forholder sig sådan. Men når man læser, at der i ungarske byer atter pilkorslignende grupper marcherer med krav om at forbyde jøder at erhverve fast ejendom, og om at internere romere, og at nye nazistiske grupper får større og større tilslutning i mange lande, så gælder det om at stå vagt om humanit. Efter denne forfærdelige beretning, så bliver uanset hvor mange gange man hører det, så bliver man sgu altid rystet over, at sådan nogle ting kan ske, at mennesker kan være så modbydelige over for hinanden. Men den næste taler, det er Holger Kallehauge. Tusind tak.